Så for sådan. Ja, vent lidt. Vi kan lige filme igen nu, fordi vi var meget tæt på han. Nu skal vi padle i den anden side. Jamen, så går vi den vej. Nej, det skal jeg nok styre. Se! Vi var tæt på at have en ulykke. Det var derfor, vi lige måtte lægge kameraet. Se! Så er den anden side, Louise. Padle i den anden side. Se! Den kan sejle! Ja. Hvad laver du, Agnes? Jeg padler. Du har padler du også. Og den anden side. Prøv at se. Se, far. Det har jeg aldrig prøvet. Så padler vi på Gudenåen. Vi padler nok hurtigt. Ja, meget fart på. Prøv lige at... Er du træt? Prøv lige at sige til kameraet. Ja, jeg er træt. Hvor langt mangler vi? 4 timer. Kom så, vi sætter. Jeg glæder mig til, at vi kommer til kronen. Hvor vi kan få noget stjerneskud til 117 kroner. Nå, nu kommer vi til en bro. Jeg er nødt til at slutte filmningen, fordi ellers rammer vi en betonpille.